Køller Hansen, Nexø 2010. En julehistorie på bornholmsk. Gile på julegåring. Da julen stod til, gik der både om julegile. Alle naboerne var bønder. Der blev ikke gjort forskel om det var gårdfolk, avlsbryggere, arbejdsfolk eller tyende. Majoring, præsting og dening var selvskrivne. Ja, selv en fiskere og hans madame fra Hørste skulle komme. Gårdfolken, det var Hjort fra Vibegård og Vibe fra Hjortagård. Munk fra Bakkagård, Pil fra Puggagård, Gøbbersen fra Skrokkagård, Tjøller fra Gåbagård, Dam, Dove og Dal, Sode og Sonne, Kus og Kok, Bajer og Bygder og Treslavs Kuffet. Med sig havde de majoringer, frøver, koner, madamer og tjælinger. Tillavning. Kun på julegåring og pejerne havde et strengt lige fra julen var i faggene. Bak blev der julelæve både til drengene og pejerne. Det største drevet var med jessen, men det var alligevel artigt. Det var altid de selv, som slagtede den første gusen. Boning hentede gusekniven på tilet, hvor den hele året så stukket ind under et hørnebon. Kun satte sig med krejtåret på skød, stregte gusehalsing, så Boning kunne stikke den i nakken, og blåing blev tappet ned i en krukke. Så blev gusen hængt under tagfæstet et par dage, så den kunne måne, hvis ikke det var rødt over. Skøjlet og rusket blev gusen et fyldende krejtur. Julegårds kun tog svæsker, rosiner, ævlebeder, brødne komjernskringler og lovede sukker i mælk med brunt sukker. Det skulle sukker hele natten før juleaften. Juleaftens dag og morgen rørte hun sammen, så det blev grøddeagtigt. Bellerne kunne godt lide at stikke pegefingre i for at smage, det var jo heldigt, men de blev generet ud af stærset. Ingen af køkkenskrivere lød. Fyglen blev stoppet i rumpen på gusen, ingen den skulle stages i den store stagezonen. Den udgifte søsteren, som boede og hjalp til på gåring for føden, klæden og al den gode ungerne mading, kunne så mange remser. En stage så en herlig ting, særligt de brede og bygde. Rødt, skråbet ler udenpå, mortjebrun og blank ingen i, og de store et tilpas til en gus. Naderfylen kom i en krukke og blev bagt i øvning til lige med gusen. Det blev gemt til juledagene, så slog de i krukken, skar i skiver og spiste med brød. Guseblodingen blev brugt til svartapølse, sammen med noget andet blod altså. Grove bjørgryn kogtes i mælk, og blodingen rørtes i. Kun blandet farin, kanel, lidt algehånde og en hakket porre i. Pølserne blev kogt i murgryden og sin brunede i gusefedt på pangejernet. Det var rigtig kongemad det. I slagtetiden gjorde kun og leverpølse. På julegåring blev leveren ikke hakket, den skulle stødes i en mortere. Naboen, madame Funk på Nygård, hun holdt på at leveren skulle rives på et rivejern. Det havde de to nabokunderne kræglet om i julen for 5 år siden, og hver jul næppedes de to kvinkholten om leveren. Det blev til sidst for meget for julegårdsboning, så han kørte Funkan på porting, så funkene de vante bønner med. Leveren kom i pølsegryderen sammen med bjørgrød, porre, salt, peber, alehånde og ingefær. Og så kom pølsehorn i gang. Onkling, han var lidt en nejfas. Han sagde altid, hælften løg, hælften møg, hælften fedt, hælften skidt, så er pølsen god. Når han skulle have krosasuppe, så lød, nu bliver jeg meget tidur. Ingen mad smager så godt, som den en selv æder. Gilet. Julegårdskon havde enet for uløjet at være, så der skulle blive overnatning, men boning så vi har halm nok.
Jeg behøver nu ikke noget spræleri i julehalming, riposterede kon. Morgen viste sig finere med hvidefryst. Ja, så han til kon. I skal tage sine bekymringer i tide. Alle får en dem ikke. Så var aftensyslingen udskydt, festklæderne påtørne. Nu kom gæsterne lidt efter lidt. Landauer, Charbang og andre vogne skumplede ind på gårdspladsen. Et par komikerne skønte noget ved sne. Alle var de påpaltede med tørefrakker og på sig. Skingmøsseren var træt godt ned i pangeren og ned om øren. På saling stod de hver sin stå. Det store hartkornet for sig midt på gulvet, og alsbryggerne for sig langs væggen. Fiskering, som ingen vidste om den slags sjæl, han gik frem og tilbage, ligesom præsting som vendesølt, men med Hågan hævet gik til alle og ønskede en velsignet jul, beklagede nøden i sognet og gav et Guds trøstende ord. Alle var de i bygtøjet. Noget var lidt blångt på knæen og lidt halvfedtet i nakken. Bøjserne sad hos de fleste vel stramt, mens andre havde fået sat en chile bagi. Om dem stod en dunst og målet fugt, og naftalin fra klædskabet på kammerset. Krævetøjet snærede lige om halsingen, og på nogle var der alt en rødkornt, hvor det slop. Pukkergårdsbogen har stået skrevet af min nal på en videoplet, det var kanskje risengrød fra sidste år. Pilegårdsbogen, som var lidt storvormader, han havde kløffisk på, som stod mest ret ud. Kunderne var i ståsing, opjøssede med hovedet sat. En havde en rød strive af pangeren fra krøllehjernet, nogle var rød i bussing, og næsen skinte lige så fint og rødt som rubinbrosjen på brystet. De havde selv haft julestrengt. Til bords. Værsågod. De skævede til skrædderapparet. Han var halter på venstre og hun på højre ben, så når de gik ind, så rokkede hovden skiftevis imod og væk for en gang. De havde prøvet at bytte, men det blev even det samme. Præsten holdt en salvelsesfuld og lid for lang bordbøn. Deningssangede med sit amen. Se så, lød fra den meste håring. God drøntning. Bellene så ved den nede østre bordenden. Yblegårings, det var 2 pibler og 3 hårknadringer med lyst hår og blå even, noget brelagte. Ja, den midterste håring, han var brunhåret med koslik og var mere langlagter. Han var født sommeren efter, der havde været etårsmanøve med indkvartering. Kunderne tislede om han lignede løjtnanten for store Strandgård, Inga Land og Kær, men de vidste jo inget. Men som Kuffeskan sa, hvis han ikke dømmer sig til noget, så får han aldrig noget at vide. Sommer fra Kusagård havde en hår som en noget så kloger. Han havde gået på den fine skolen, siden havde han læst. Det var noget med lov og prokurorer og dommere, og så var han avanceret så fælt. Han var hjemme på juleferie. Som belli var han ude på julegården, så han var altså bøding med. Han havde fortalt om gamle skikke, derfor skulle den vildeste boningsskære den første gusen for. Det blev Munk fra Bakkagården. Du har en stok kniven i guseryggen glidning fra en gusen, ned i skød og ingen i båd. Ikke så har jeg kommet fra lavere Pilagård. Sig der var med gusen, så Munk. Det var meget varme med mine søndags ettermiddagsbøjser. Vysting havde fået fat i krægtøjet, men julegårdskånden var væs. Hun kaldte Mærta for gusing for hun og hente de andre. Så gik snakken. Vibegårds Hjorting fortalte. Jeg var i Rønne i sidste uge. Martin på Høing han var jo død, og hans kone var i familie med Snikker Lung i Rønne, så jeg lovede at køre til byen og bestille en kiste. Martin havde jo ømmer været flinkere til at hjælpe til, og kun er jo en netpibel. Vi tog mål. Martin var nået og en bragere. 6 fod og 4 tomme lang, 51 tomme om livet. Snikker Lung kører lidt med unge mung, men nikkede ja. Det kan nok lade sig gøre. Han talte. Hjorting fortsatte. 50 års svølting var jeg blevet, så jeg gik på krogen. De er ikke for Rønnaspor, Verting. Nej. Kanskje fra Næse, du? Eller Svanika? Nej. Gubhjem?
Nej, ikke det. Så råbte han ud i køkkenet. Du, Cecilia, små trille 4 bedre mad til en halvtærvlig og kær fra landet. Flæskestegen kom på bordet. Jeg synes, du sidder og tukker avet om, Vibe. Det skal jeg sige. Jeg er ikke mange stås ved flæskestegen, når man har 2 tænder til børges, og de begge sidder i ovenmunden. Og sværing får jo i vrungstrivand. På spængesiden, der var Ømmer Bella og Mådesnak. Ja, der var så Møllegorings den midterste pibling, som altid havde været noget en flagre. Hun frygtede rundt. Hun skulle bestemt til København, og det gik hun til bære, end hun blev med Belly. Hun tjente alle fine større hos en præsterfamilie, men ingen ved jo, hvad det er med præsterhåret. Da hun kom hjem, så var der ingen gårdmand, der ville hånde. Så hun giftede sig med et halvgammelt og lille kæresteomne, som arbejdede i stenbrud. Han sprængte ihjel sig, som vel var, men så havde han lidt på kistebunding, så det endte alligevel nådigt for Møllegårds pibling. Den gik igen hvert år. Jeg har også været i Rønnarsødam. Vi besøgte kun søster og svogerskabet. Det er blevet moda i bøgen at få maskinlukker. I mange hus sætter de det i spisekammerset. Shit, ingen dør, det kunne jeg alligevel aldrig finde på, så dag er går. Jeg er tilfreds med huset øster på Havang. Placeret østpå på grund af den fremherskende vindretning, der tænkes her på den meteorologiske. På væggen, der hung på et søm nogle kvarte uvisse siger. Byder, som kunne være lidt grovere i sin snak, så ja, selvom du ikke skider ingen dør dag, så er det vel så finere en mange, du tår dig i ændring, før du skider. Det skal fanden hjælpe at løde en djælrøst. Det var en sognerådsradikaler fra Nordlandet. Han holder jo tidene. Lidt dannelse kunne ikke skade, sagde præsten. Den slags har jeg nu haft for meget ud. Det var Gøbegårdsboning. Jeg har sagt nej til mange sygber, som jeg ville behave. Gøbersen sangede med. En skal drikke, mens en er unge og rasker, så en ikke bliver forfaldet, der henter gammelt skrov. Når fiskeren får Hørsle, fiskeledning i Vesten, så bliver han snaksammer. Jeg var henne i fiskerbutikken i Hindøjen. Der stod en af de fine tyske madammerne. Haben Sie russisk kaviar? Butiksbestilleren, hun forstod ikke, men jeg har jo sejlet på Tyskland. Next. Men de kunne bekomme en krakket asyl, så får de Bornholmske mavekatar. Og så begyndte han at synge. Russisk katar, jeg kan ikke have, vi skal jo have et ordentligt fad fisk med gudhjemdyppe, trille 4 syppe og kartofler, det er mad. Du kan gerne lade sygpene stå for, knælte fiskere kun. Så var tiden til at gå ud på lårlængeren, være sig og slå vandet ud kartoflerne. Demme så. Køller Hansen, Nexø.